Ældre huse med utætte vinduer, dårlig isolering og et højt varmeforbrug, det er ikke et særsyn her hos os i Syd- og Sønderjylland. Næsten 6 ud af 10 enfamiliehuse har dårligt energimærke. Nu har jeg ringet til Michael Nielsen fra Dansk Byggeri. Og Michael, hvad betyder det her for os og for samfundet? Det betyder, privatøkonomisk betyder det, at de dårlige energimærkede huse, de har et højt energiforbrug. Det vil sige, at der bliver brugt meget el eller meget fjernvarme eller meget olie for at varme huset op typisk. Og det andet, det betyder for vores samfund, og så vil jeg også interessere os alle sammen, det er jo, at den afhænger af, hvad for en varmekilde man har, altså bruger man oliefyr, får man fjernvarme, eller er det el, man bruger til at varme op, jamen så er der en CO2-udledning forbundet med det. Og vi har meget fokus i øjeblikket på klimabelastning, altså vi skal nedsætte CO2-udledningen i vores samfund, og det skal vi jo for at reducere klimaforandringer på verdensplan. Så derfor er der også en sammenhæng mellem, hvordan vores hus er energimærket, og hvad det er for en klimabelastning, huset er kan man sige, skyld i. Er det fordi, det er for dyrt for os at få dem tæt ned? Altså at få gjort husene tætte? Altså, man kan sige, jeg synes, vi har fået et ekstra argument. Det koster selvfølgelig noget at energiforbedre. Altså, det koster noget at skifte vinduer, det koster noget at få lagt isolering på taget, det koster måske også noget at få skiftet sit gamle oliefyr ud med en varmepumpe eller blive sluttet til fjernvarme. Men vi kigger jo ind i en fremtid, hvor vi er nødt til at forholde os til det her, fordi vi skal være fri af fossile energikilder, altså olie og naturgas, når vi kommer frem til 2050. Og politisk er der jo sat en målsætning om, at vi frem mod 2030, altså om bare 10 år, skal reducere CO2-udledningen med 70%. Og skal vi nå det ambitiøse mål, så er vi nødt til at, kan man sige, bruge alle de muligheder, vi har. Altså, og det, i forhold til bygningerne, så er det at skifte til nogle varmekilder, der ikke udleder CO2. Og det handler også om måske at energiforbedre vores bygninger, når vi gør det alligevel. Det lyder meget fint med de her fælles mål, og det kan også godt give god mening, at vi skal nå dem. Men hvorfor skal det lige være mig og mit hus, det skal gå ud over? Altså, hvorfor skal jeg punge ud for det? Jamen, det kan du sige, men en eller anden dag, så skal du jo på samme måde også forholde til, hvad er det for en bil, du vil køre i. Altså, vil du blive ved med at køre i en gammel benzinbil eller en gammel dieselbil, eller vil du skifte over til en elbil? Det er jo nogle af de valg, vi står og kigger ind i, vi skal forholde os til i fremtiden. Og når det handler om boligen, så er der ligesom to muligheder. Man kan løse to ting på en gang. Altså, man kan nedsætte energiforbruget, det vil sige, at man kan spare nogle penge ved at energiforbedre. Det er jo noget, man får glæde af på den lange bane. Ens hus bliver sådan set også mere værd. Det bliver nemmere at sælge osv. Har man et gammelt oliefyr, eller er man koblet på naturgas, så tror jeg også, det på den mellemlange bane er en god idé at begynde at forholde sig til, om det er den rigtige måde at få sin varme på fremadrettet. Hvordan kan vi få armen om på ryggen på dem, der bor i de her utætte huse her? Hvordan kan vi få dem til at energirenovere? Jamen altså, der er jo flere muligheder. Altså, der er pisk og gulerod. Altså, og vi kan jo bedst lide at bruge gulerødder i Danmark, altså lokke folk til det. Jamen altså, der kommer en ny energispareordning i 1. januar 2021, hvor der bliver givet tilskud til dem, der skifter deres gamle oliefyr ud og kobler sig på enten fjernvarme eller får en varmepumpe i stedet for. Og det er jo nok også noget af det, vi kigger ind i, at politikerne skal ligesom finde ud af, hvad er det så for nogle værktøjer, man bruger. Altså vil man bruge gulerod, altså tilskudsordninger. Man har også en boligjobordning, hvor man i dag kan få fradrag for forbedringer af bygningens energimæssige ydeevne, altså nye vinduer, isolering osv. Så der er flere muligheder, altså både fradragsmuligheden i boligjobordningen, der er tilskudsordninger osv. Og det er jo også noget, vi aktuelt diskuterer med politikerne. Hvad skal der til for at få danskerne til at begynde at, som du selv siger, tage del i den grønne omstilling. Ja, for altså, en ting er jo, at man kan synes, det er irriterende, at man skal bruge pengene her nu, men de kommer jo igen som regel, ikke? Jo, men altså, man sparer jo på, at når man energiforbedrer sin bolig, jamen, så sparer man hver eneste måned, får man en mindre energiregning. Og noget andet, som jeg tror, det er værd også at tænke i for alle dem, der har deres egen bolig i hvert fald, det er jo, at man får en bolig, som er mere værd i handel og vandel. Altså, vores erfaringer viser, at et hus normalt stiger sådan cirka 50.000 kroner for hver gang, man forbedrer energimærket med en klasse. Så det har jo også nogle indflydelse, hvad er værdien af det hus, man har, og hvor nemt er det også at sælge, for det har der også undersøgt, så viser, at bygninger med gode energimærker, de er nemmere at sælge i markedet og hurtigere at sælge. Michael Nielsen, direktør i Dansk Byggeri, tak fordi du lige ville fortælle om det her i radioen. Jamen velkommen, god dag. Godt på vej med Flemming, Als Classic FM.